Det er faktisk værd at have fingrene i nu, og ikke have det. Jeg har ikke for mange, når man tager. Jeg tager lige. Jeg går en tur rundt på muslimen, og så den her gang, så nøjes jeg altså lige med at tage en, fordi det ser ikke ud til, de er så sådan. Du må godt, hvis der er nogen, der meget gerne vil, så må I godt få en til. Jeg har lige fået en, og jeg tager lige mere. Jeg tror, det er jo næsten.